Halløjs alle sammen, vi er Jeppe og Oliver, og vi har valgt ørken som vores økosystem. Yeah. Og nu vil jeg fortælle lidt facts om ørken her. Eller jeg vil fortælle lidt om ørken. Vi har valgt en ørken som vores økosystem. I en ørken er klimaet naturligvis meget forskelligt efter, som ørken ligger mod syd, nær ved grænsen for det tropiske bælte, eller mod nord ved grænsen af nåleskovsbæltet. Der er mange forskellige ørkener, men det de alle har til fælles er den skyfri himmel og luftens store tørhed. Der findes i ørken alle slags jordbunde, klipper, sand og ler. Den store tørhed forårsager dog visse fællestræk hos jordbunden i de forskellige ørkener. De store variationer i temperatur forøger hedespringninger i uhyre grad efter solnedgang. Når jordbunden pludselig afkøles, foregår klippernes sprængning med stor styrke og ofte ledsaget af stærke knald, kendt for f.eks. de syngende menonstøtter i den nubiske ørken. Manglen på vand forårsager, at den kemiske nedbrydning foregår på en anden måde end i fugtige egne, og at de dannede stoffer bliver andre. Okay, vi har kunnet dele planterne op i to grupper. Gruppe 1, det er så dem, som er afhængige af de få regnskyl, der sådan kommer i ørkenen. Og så har vi så taget gruppe 2, så det er så dem, som er knyttet til grundvandet, altså hvor deres rødder går helt ned til grundvandet. Okay, mange af de planter, som er afhængige af de få regnskyl, har en meget kort levetid. De spirer efter regn og vokser op, og så blomstrer de, og så sætter de frø og visner på få uger, og frøene kan sagtens ligge i flere år, før den næste regnskyld kommer. Om dagen vil der, altså de fleste steder, komme mere energi ind fra solen, end der stråler ud igen. Og så har vi også nogle dyr. Mange af dyrene i ørkenen har lys pels, så de ikke bliver så varme og kan reflektere solen. De fleste af dyrene bruger meget af dagen på at hvile i huler for at beskytte sig mod solen. De kommer så ud om natten for at spise. Der er mange forskellige arter. Der er f.eks. kameler, ørkenræv, slanger, mus, insekter og mange mere. De får vand i små vandhuller og planter. Mange af ørkendyr har specielle tilpasninger, så fordampningen fra deres kroppe bliver mindre. Det kan være, at deres kroppe er dækket af skæl, benplader eller et fedtet lag. Og så har vi population. Hvis nu der lige pludselig begynder at sne eller regne i flere dage, vil mange dyr måske dø, fordi at de har tilpasset sig den varme hede. Men efter tiden vil de ændre livsstil og vende sig til det kolde klima, som de også har vendt sig til det varme klima. Så har vi også et eksempel på en fødekæde, og det er så, at en ørkenrotte spiser en plante, og ørkenrotten den bliver så spist af en tårnfalk. Og så når den her tårnfalk den så går hen og dør, så kommer gribe og tager dens rester. Ja, og vi har opstillet 2 miljøproblemer. Det første miljøproblem, det hedder, der er ikke meget vand til rådighed, så dyr og planter dør. For at stoppe det problem, så skal man lade være med at udtømme oaser til golfbaner for eksempel. Der er sådan mange, der begynder at bygge golfbaner ud af ørkenen. Vores andet problem, eller miljøproblem er, at ørkenen bliver større og større, så for at bygge marker, uden at de bliver sandet til, så skal man begynde at lave læb eller træer, så sandet ikke bliver så ind over markerne, og markerne de bliver dårlige. Så har vi også det der kulstofkredsløb og nitrogenskredsløbet. Og nitrogenskredsløbet, der er ikke så meget nitrogen i jorden, fordi den er meget tør, og der næsten aldrig regner. Og kulstofkredsløbet i ørkenen sker, når planter indtager ilt, og dyrene så spiser disse planter. Så når de dør, så kommer nogle af småbakterier og smådyr, som hedder nedbrydere, og spiser resten af og indtager så disse kulstoffer. Og uden ånder disse kulstoffer tilbage i atmosfæren. Vi har fri, har vi lige fået at vide. Hej. Det var meget falsk fremlæggelse.